Nå, vældig. Det er Speedy her igen, og vi det ved godt, det ikke handler om kanonslag det her, men det er faktisk sådan en ret stærk chili. Det er det er madformen for et kanonslag. Lad os sige det sådan. Ja. Okay. Jeg vil spise den her, og så vil jeg faktisk bare følges med dem hjem. Og så skal vi bare se, hvad der egentlig sker. Som I kan se, så er der kerner i. Og jeg ved, fordi jeg har spist en halv uden kerner i godt nok, at den er rimelig stærk. Det er en normal rød chili, der er ikke det store over det. Nå, lad os prøve. Jeg kan se, det var skole det her. Det var stærkt. Jeg drikker noget mælk, mand. Jeg har ikke noget. Nå, lad os gå lidt derudad. Ja. Og det var det for i dag, men bare vent til der får kanonslag, og det bliver snart.